Blast them, bitch! Nej, du hygger dig, Jacob. Ja da. Det er der pointen med at spille jo. Awesome, Jacob! Du tog opmærksomhed! Stick to the shadow. Nice, stop going. Yes. Hey, homies, we getting played. Så var der kul. Ikke. Så bliver jeg lige plaffet bagfra, mand. Enemy SATCOM spotted. They see you. Endnu kan jeg ikke se, hvorfor de kan dø. Det irriterer mig lidt. Skal du skyde min hund, dit fucking lokum? Ja. Så helt sygt, at kigge baner, mand. Hvad laver han? Hostiles got Juggernaut on. Juggernaut. Den skal han ikke have. Kom så sandelig ind på, om han får det. Det gør han nok. Han fik den. Jeg stod lige foran ham, da han fik den. Det er sgu ikke nemt. Vi kan godt forsøge. Jeg har den her bazooka-ting. Ja, men jeg har skudt på, så det er jo ikke helt til. Fuck ud! Fuck ud med dig! Fucking homo! Hvorfor skal du komme til mig? Jeg har da i mindste valgt at få den højeste. Fuck dig, din nør! Jeg står og skyder på hinanden. Jeg har valgt at gå over på lastbilen, der vidste han ikke kunne nå mig. Hvorfor er jeg Bolde ikke? sig. Ja, men så kunne jeg da bare hoppe ned igen. Så hoppe op igen, og så hoppe ned igen, og så hoppe op igen. Jeg er hurtigere end ham, han har den traktor der. De siger, du kan ikke outrun en maniac, så det kan Det man der ikke. er ikke nogen maniac. Den virker lige sådan. Nej, den har pistol, De den købes der. alle sammen på billige penge, så. Det er en billig luder. Ja. Nej, den øverste, den har vi ikke spillet endnu. Nej, det synes jeg heller ikke, vi har. Som du kan høre, så er det der jo Benjamins favorit. Jeg svinger sådan lidt imellem Stonehaven eller den der sådan Storm. Stonehaven kan du gå ind. Hvad er det nu, den hedder, den der hedder? Den Stormfront. Stormfront, ja. Men hvis jeg skal vælge mellem Stormfront og Stonehaven, så bliver det faktisk Stormfront. Stonehaven er bare, hvad? Ja, en lille praktikant for Stormfront. Og jeg skulle egentlig have gået i seng nu, men fuck det. Nej, du sagde en halv time. Vi har kun spillet 2 spil. De er 10 minutter per spil. Det er 20 minutter. Ja, det er Godt. Team deathmatch. Vi vil have nogle squad members. Og det bedste er, hvis det er, at du rent faktisk klarer dig så godt i gamet, at du nu får 2 squad members, så kan du faktisk få dem ud på samme tid. Klar. Time to get down to business. Samtidig med en hund. Ja. Klart. Der kommer ikke nogen lille gang, det er den lille bakke, tror jeg. Så enten går de op, ja. Ja. Der var en, der valgte at gå op på byggepladsen, der går på byggepladsen, som jeg næsten ved at dø til. We coming out on top. Du skal ikke godt til tårnet næste, det kan jeg godt sige dig. Skal du
heller ikke. Så lægger de den, men lad nu være med det. Tårnet! Ja, han er død. Så spawner jeg derop, så kan jeg få en skuffe. Jeg kan godt lide svuppen. Det kan jeg godt bruge. I den her bane her. Der var nogen derovre, der var pæne. Det hedder fried chicken, han bryder jeg mig ikke op. Det er næste. Det er blok. What the? Helt sygt, hvordan fuck kom han lige derop, uden der var nogen, der skød? Fordi der var kun mig deroppe, og jeg skød ham først, da Jeg jeg kiggede på kom mappet, rundt om og hjørnet. da jeg kiggede på mappet, og jeg hørte den der eksplosion springe, så tænkte jeg, fair nok, der er 3 over på mappet, de skal nok tage sig af ham. Det gjorde de så ikke! Nemt. Han kom jo op i bakken, ja. Ja, men han var først dernede. Fordi han gik direkte over min trap, som jeg havde lagt. Jamen, jeg havde også lagt en trap. Det var den eneste grund til, at jeg kunne se ham igennem væggen. Enemy SATCOM spotted. They see you. Det var lam. Der er en af os minikugler hernede. Hvor er den henne? Det var jo mig. Der er en til midten. Eller lige med Trinity Rocket. Friendly Trinity rocket sounding inbound. Okay, der kan få ham op på bakken. Ja da. Fint, så kan jeg gå derop. Jakob, der sidder altså inde på midtergangen oppe i tårnet. Du er klar over det? Nå, helt dernede, okay. Ja. Det var jeg ikke klar over. Nej, jeg troede de var deroppe og tænkte, der er ikke nogen. Det var der så alligevel. Ja, han er på dem. Jeg vil ikke have det. Nå, det er lam, det er da sådan bare sidde der, jeg kan have fået kæde til uden der er nogen der opdager. Lam. Har du dræbt ham, eller er du stadigvæk? Ham der fried chicken kan jeg ikke lide. Han er fucking nasty. Hvorfor? Det vil jeg gerne have. Kill from behind, det kan vi godt klare. Nej. Jeg glæder mig til, at der er en anden, der kommer op på den bakketop 100 på for at kille det. Det tror jeg ikke. Kom så op på den bakketop! Ikke hvis jeg kan nå gå afsted. Og så gør han det. Kan vi se det komme. Ja, det er langt. Der kommer en dernede fra. Som sagt, kill from behind kan vi sagtens klare, når vi går bag fjendens linjer. Men der er ikke noget bag fjendens linjer her. Det er all around. Ja, jeg tror ikke. Jeg har sgu en linje. Jeg vil bare glemme den bazooka, jeg lige trak op foran dig. Det skal du ikke have af. Au! Så godt den Så har der. du lige, Ben. Ja, det har jeg gjort. Guard dog ready. Hold da. Yeah, them pussies are Men jeg nåede at se suicide også. Bare mig, der er ved at få lidt gaver igen. Og så er der ikke noget værre. Skide. Der er nogen deroppe, fordi der var nogen, der tog min satgum, eller den der Yes, sir. lille ting, jeg satte på jorden. Inden der, ellers så fik jeg skudt på den. Der er nogen deroppe, men de sidder og skyder på mig. Listen up, G. Your sister's Ja, de gjorde. Ja, mand. We going platinum tonight. Det er lige en pistol for mig, den her. Ja, den der golden. Ja, det er Ja, lige det en er kun når du får den i guldversion, den kan det der. Ja, men det er fint. Så kan jeg gøre ligesom Black Ops 2 går hen og mig op med Pour out pistol. a little liquor for your sentry Lige gun. meget. Jeg har nok fået den fra mig af, for jeg har den.
er sgu ikke en, det er 100 på. Kom nu. Ja, der. I love it. Hind standing by. Fuck det. Watch the friendly Hind Jeg coming gør den her i close. stedet. En gave for mig til dem. Squad member, knock ham. Sådan. Det er jo kraftigt med hurtigt. Hvad fanden har de som skader sig mig? Du kunne ikke lige nakke ham dernede før. Nej, missilen er ikke så hurtig. Hvis min squad member dræber et eller andet lige nu, så jeg kan få Oracle. Ja, det synes jeg faktisk egentlig også var det. Åh, det er sådan. Pis. Ja, den døde nu min squad member. Trist. Jeg har spillet alt for meget Black Ops 2 lige øjeblikket. Det hørte jeg, det der. Ah, den eksplosion kunne jeg godt lige få dåsen derovre ved mig, den kom ned på. Det er så bare lige klamt der, hvor eksplosionen er. Om der kan se ham der, for det kan jeg ikke. Det kan jeg godt. Jeg bliver. Også en grund til, at jeg Efter idioten, han har gjort mig blind på det halve øje. Det går sgu da pis godt, når jeg spiller den bane her. Jeg spillede det andet, gik det bare til. Jeg burde stoppe, men jeg kan ikke lade være, men jeg gør det Ja, lige. det gør jeg i hvert fald. Jeg lader være nu. Det gør jeg også.